Og navnet kommer fra, at Middags er den her kæmpe helligdag i kejseriget i Talabekland. Og det markerer sådan overgangen fra høsten til bryggernes måned, så det kommer til at være sådan en stor fest med masser af mad og en hel masse øl og andre alkohol også. At selve scenariet det kommer til at handle om den her lille by, Alsfeld, som er blevet centrum for nogle politiske forhandlinger, og så har de fået en masse fine gæster, som er med til de her forhandlinger, så derfor så går de helt amok med deres fest. Men på en bestemt måde laver nogle intrigekarakterer, hvor man kan lave intriger omkring byboere, bønder, hvordan de har dagligdags problemer, og hvordan deres tendenser bliver hævet med ind i spillet. Og så har vi også noget diplomati-ting, hvor vi også kan få dem til at køre sammen i et større sammenspil. Det meget specielle med den her skånske model, det er, at scenariet bliver faktisk først skrevet 100%, når vi har alle karaktererne. Fordi vi skriver scenariet, så alle, der har bidraget, kan få lov at være med til at deltage i det her scenarie på et helt specielt måde.